Ja, anden halvleg fik jeg meget godt ramt på, men første halvleg, der... Ja, jeg skulle lige i gang i spillet, og, så, men det kom der i gang i anden halvleg. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg har selv været med til at spille, da jeg spillede på første hold i Køge, til at spille Ejby Cup. Jeg synes, det er en fantastisk arrangement, Jan her, og Ejby har fået op at stå herude. Jeg synes, det er helt fantastisk. Nu har jeg talt en del med Jan Larsen, som har arrangeret det og var idémand bag det, og det synes jeg var... Jeg bakker om det hele tiden, og han har gjort et kæmpe arbejde, og det kan man også se med alle de tilskuere, der er i dag. Jamen, vi håber, uden at det skal være en floskel, at vi kan blive bedre end det, vi lavede sidste år. Jeg synes faktisk, vi lavede indimellem rimelig gode resultater og spillede lidt bedre. Ikke? I dag mangler der også, kan man se, lidt teknisk, men viljen er der, og løbepensum er der også, så vi skal blive lidt bedre til at spille med bolden, og vi er på vej. Vi skal nok komme. Jamen, for det første, så har vi været heldige med vejret, og det er jo altid sådan en god ting for, at det kan lykkes, fordi det gør, at tilskuerne kommer herud, og det kan løbe rundt. Og tilskuerne, det er jo dejligt, de gider bakke op omkring det. Jamen, nu er der så 3.000 kroner til vinderne af turneringen, og der er 1.500 kroner til nummer 2, og nummer 3 får 500 kroner, og så er der en god kasse Carlsberg til nummer 4, som vi allerede har været inde og leveret til Strøby, som desværre tabte bronzekampen til os.